Så god søndag. Jeg sidder her ved at uploade til min truck simulator. Så jeg vil da lige optage en minut video. Jeg har været Vium i dag og aktiverer to benzinkort mere. Man kunne bruge to typer benzinkort til samme tankstation, og det vidste jeg ikke i går. Så jeg har været tilbage i dag og spist to gange fransk hotdog og en sandwich og en cola og købt to cigaretter. Men jeg ryger ikke. Men cigaretterne er en gave til en jeg kender. En pige, som ryger for meget. Så jeg vil sende en lille pakke til hende. Der er nogle cigaretter. Men jeg har ikke fået prøvet de her tre trøjer her. Jeg har brugt genbrugsbutik, har jeg ikke fået prøvet, om jeg kan passe. Jeg er simpelthen blevet så tyk, jeg vil ikke stå og klæde om, mens jeg også i underbukser. Og her. Men det var ikke noget, jeg bare lige sige hej og god søndag. Og I må have en god uge i morgen. Og jeg kunne lige så godt uploade lidt mere, når jeg lige ville være i gang. Så her er et ønske om god søndag. Og vi snakkes bare ved en anden gang.